nordsjællandske omgivelser nær Tokorp Hegn og kun 25 km fra Københavns Rådhusplads ligger Ny Allerødgård på en næsten 15.000 kvadratmeter stor parklignende grund. Den tidligere proprietærgård er et betagende syn og har siden sin opførelse i 1850 tiltrukket sig fortjent opmærksomhed. Jeg er jo født og opvokset her i Allerød, og Ny Allerødgård var jo en af byens 2-3 store gårde. Og jeg har jo kørt forbi og gået forbi og cyklet forbi hele min barndom, og altid synes det var et flot sted. Ejendommen, der er på 4.943 kvadratmeter, er et strålende eksempel på, hvordan et historisk byggeri kan gøres tidsvarende, når tilgangen til ombygningen er funderet i innovativ tænkning og kvalitetsbevidst ansvar. Da ejendommen blev gennemgribende ombygget og istandsat i 2003, blev det gjort med respekt for den oprindelige arkitektur og med de bedste materialer. Vi har prøvet at bevare huset, og derfor hele den her løsning med, at huset ligger her inde i huset, giver jo en meget sjov stemning. Når man kommer ind fra hovedindgangen, så ser man hovedbygningen ligge her i hele sin facon. Og så er man stadigvæk indendørs. Det har været det sjove at bevare det her. I gamle dage så var indkørslen fra gården her, så kørte man ind her og ind på gårdspladsen. Og det her var så hovedtrappen, og hoveddøren er her endnu. Så det var her, man bankede på, når man skulle på besøg. Man kommer ind i bygningerne gennem den imponerende atriumgård, som binder ejendommens længere sammen. Det opvarmede gulv er belagt med travertinfliser, og svævende gangbroer sørger for nem og hurtig forbindelse mellem de forskellige faciliteter. Og udover at fungere som inspirerende omgivelse for medarbejdere og kunder, er atriummet også særdeles velegnet til større arrangementer. Udenfor er der 115 parkeringspladser og ca. 1 km til Allerød station, hvor der er direkte togforbindelse mod både Hillerød og København Køge. Det man oplever er, når folk kommer ind, så bliver de positive. De synes, det er spændende og flot og overrasket. Det vil sige, at når man skal kommunikere og forhandle med folk, så er det altid godt at have en god stemning. Og det er der lige så snart man kommer ind, så bliver folk i godt humør. Og så glider verden jo meget bedre, end hvis man boede på over et gammelt kildeskatkontor med plastiktæpper og velux-vinduer. Det giver en god stemning, giver en god dynamik, og det gør også, at folk glæder sig til at komme på arbejde og har lyst til at blive her.